Hej igen. Jeg vil bare lige sige, at jeg har fået lavet mig en Facebook-side og min danske Twitter, og så selvfølgelig min e-mail, som jeg vil linke ned i beskrivelsen. Også, ja, som jeg sagde i den anden video, husk at abonnere, kommentere og like, og så vil jeg også gerne sige noget omkring min mail. Jeg linker min mail dernede, som I kan bruge, hvis I har nogle spørgsmål, men alligevel ikke rigtig synes, at andre folk skal vide eller sådan. At det skal sådan stå offentligt eller sådan noget. Så kan I skrive til mig på min mail. Og på min Facebook, der kan I også skrive til mig, hvis der er et eller andet. Og der vil jeg regner med sådan post som dagligt. Jeg vil jo ikke love det, fordi at der er en hel masse, der sådan kører rundt lige nu. Jeg vil gøre det så godt jeg kan, og jeg vil se om jeg kan lave en video hver uge, eller 3, jeg ved ikke. Og min Twitter, der kan du selvfølgelig følge mig, og så vil jeg lave opdateringer nogle gange. Og ja, det var bare det. Så have en fortsat god aften eller nat, whatever. Vi ses. Hej.